I dag vil jeg vise, hvordan mine 500.000 kroner investeret i udlejningsejendommen kan slå 1,6 millioner kroner investeret i aktiemarkedet. Det lyder måske for godt til at være sandt, men det handler om noget så simpelt som gearing og realkreditfinansiering. Jeg deler alle tallene med dig, min første udlejningsejendom, og jeg viser den præcise matematik for at opnå et afkast på 28% på udlejningsejendommen. Så lad os springe ud i det. Jeg har lavet et slide til formålet. Yes, så hvordan mine 500.000 kroner i ejendommen slår 1,6 millioner kroner investeret i aktier og matematikken bag. Jeg vil lige starte med at tage bag tallene med min første udlejningsejendom. Købspris på 500.000 plus købsudgifter på 62.000. Samlet set en købspris på 562.000. De 62.000 dækker over renoveringer og købsudgifter som skødeudarbejdelse og advokat og sådan nogle her udgifter. En lejeindtægt på 8.000 kroner om måneden plus forbrug svarende til 96.000 kroner om året. Årlige driftsudgifter på 32.967 kroner. Nettolejen, som i andre kreds måske ville kaldes for resultatet før skat og renter, ligger på 63.033 kroner. Det er simpelthen driftsoverskuddet. Og så kan man så beregne afkastet, det simple afkast, return on investment står ROI for. Og det er simpelthen bare at dividere de 63.000, altså driftoverskuddet med den samlede investering. Og så ender man på 11,22%, som ikke inkluderer tomgang. Og det gør man normalt ikke, når man kigger på det, der hedder yield. Men det er klart, hvis der man skal lave et ordentligt budget, så skal man selvfølgelig budgettere med tomgang. 11%, er det så godt eller skidt? Jeg vil mene, at det er ganske udmærket. Men her om lidt, så vil jeg vise, hvordan de 11%, på magisk vis kan forvandles til 28%. Men før jeg gør det, så vil jeg lige tage igennem sådan det historiske afkast på aktier. Den sådan gængse opfattelse er jo, at aktier har givet et fint afkast, og det har de jo også gjort de seneste par år, hvis der man bare har investeret sine penge i et bredt aktieindeks. Jeg har gravet lidt data frem. Det var faktisk sværere for det danske aktieindeks, det der hedder C20, men som, så vidt jeg ved, nu er skiftet ud til C25. Jeg tror måske, det har været derfor, det har været lidt svært at finde det historiske data. Men i hvert fald det danske indeks har mellem 1990 og 2025 haft et gennemsnitligt årligt akkumuleret afkast på 8,78%. Tilsvarende så har S&P 500, som betragtes som sådan det mest udbredte aktieindeks i USA, det er de 500 største selskaber, har haft et gennemsnitligt akkumuleret afkast på 10,78%. Så omkring en 2 procentpoints forskel i det årlige afkast, men ikke sådan markante forskel. Det er klart, det er jo selvfølgelig en betydelig forskel, når der man ganger det op over årene, men så det er tallene for det historiske afkast på aktieindeksene. Nu kommer vi så til det mere spændende, og det handler om det her med gearing, og det her med at optage lån i forbindelse med ens investering. Med aktier, der kan man jo typisk kun opnå en belåning på 40-60%, og for privatinvestorer i Danmark er det i det hele taget temmelig svært, eller der er i hvert fald få udbydere af lån med sikkerhed i ens aktier. Det er mest Nordnet, der tilbyder det med det, de kalder deres porteføljelån. Der er grænser for, hvor meget man kan låne op, og så er der nogle meget rigide regler i forhold til sammensætningen af ens portefølje, hvor meget en enkelt ETF eller investeringsfond eller aktie må fylde i ens samlede portefølje. Så man risikerer også, at der skal allokeres lidt, og man skal lægge sin strategi efter at kunne opnå favorabel finansiering, hvis det er den vej, man vil gå.
Bankerne derimod, for udlejningsejendomme er noget mere medgørlige. Man siger sådan, at for realkreditlån, der kan man opnå øh, finansiering med belåningsgrad på op til 60-80%. Og det er jo noget mere end de der 40-60%. Når det er, at vi taler udlejningsejendomme og sådan i erhvervsøjemed, så ligger det noget lavere. Men det kommer jo sådan set an på altså på bankens risikoappetit, og så også hvordan de betragter din kløgtighed som ejendomsinvestor. Så der er nogle forskelle i forhold til det her med gearing mellem aktier og udlejningsejendom, og det er sådan ligesom det, der udgør sådan den markante forskel. Nu vil jeg tage jer lidt igennem matematikken bag gearing, og hvordan vi kommer op på de her 28%, som jeg lovede at vise jer. Første udlejningsejendom, det var den case, jeg præsenterede før. I den case så vil jeg lige vise, hvordan man ved hjælp af finansiering, realkreditfinansiering, kan opnå et afkast, som er betydeligt højere end de her 11%. Så vi havde et købsbudget på de her 562.000. Det var sådan den samlede købsomkostning. CapEx kan man også kalde det. En driftsoverskud på 63.000 og en ROI på de her 11,22%. Bare lige for at genopfriske jeres hukommelse. Vælger man så at optage belåning i den første udlejningsejendom, så kan vi antage, at man kan opnå en belåning på 80% af den samlede købspris på ejendommen. Det vil så sige 80% belåning, det vil så sige 400.000. Og med nuværende rentemiljø, der er det bestemt ikke urealistisk, og det ligger måske endda i den høje ende, at sige 5% inklusiv bidragssats på realkreditlånet. Så vi ligger måske på 5%, og det udgør så samlede renteudgifter på 20.000, hvis man vælger at optage lån på 400.000. Det der så er den spændende formel i det her, det er altså det, der hedder return on equity, eller return on invested capital, eller afkast af ens egenkapital. Fordi det man jo så kan gøre, det er, at man kan tage afkastet af det, man selv har investeret. Så resultat efter renteudgifter, det vil sige de her 63.000 minus 20.000, det giver nogen og 40.000. 45.000, og så har vi så det, som jeg selv ville have investeret, hvis det var, jeg havde optaget eller optager realkreditlån i den her udlejningsejendom. Og så ender vi altså med et samlet afkast på 28%. Det er ikke en sådan urealistisk regneøvelse, jeg har lavet her. Det er faktisk meget, meget realistisk. Men det er stadig et tænkt eksempel, fordi jeg har ikke optaget realkreditlån endnu. Der kræver det sådan lidt flere ejendomme, før at det begynder at give mening at optage det, der hedder samlelån, realkreditlån. Og det forudsætter, de her 28% forudsætter jo så selvfølgelig, at altså de her 28% er 28% af min investerede egenkapital, det vil sige, det er 28% af de 162.000. Så det forudsætter selvfølgelig, at man investerer det resterende beløb, som lige nu står i ejendommen, at det bliver investeret i andre ejendomme med lignende afkast. Så for lige at skære det ud i pap, hvordan slår en 500.000 kroner investeret i udlejningsejendommen 1,6 millioner kroner investeret i aktier? Så har jeg bare lige for en god ordens skyld lavet beregningen her. Altså forudsat, at man investerede de 500.000 yderligere i udlejningsejendommen med et lignende afkast og en lignende belåning. Så er det så 500.000 gange 28%, det er 140.000 i årligt gearet afkast. Aktier, der vil man med et afkast på 8,78% skulle investere 1,6 millioner kroner. Så det er jo det er betydeligt mere, og det er det, der gør udlejningsejendommen mere attraktivt, altså afkastet heraf, og måske også mere spændende sådan rent økonomisk. Det forudsætter selvfølgelig, at man vælger at geare sin investering, men det har sin klare fordel i afkastet i hvert fald. Det man så selvfølgelig vil kunne indvende, det er, hvad så med risikoen? Det er jo klart, når det er, man optager
lån, så medfører det også sådan mere risiko på ens privatøkonomi osv. Risikoen ved at optage finansiering og optage et lån er efter min opfattelse betydeligt større i aktiemarkedet, end det er i udlejningsejendom. Og det skyldes jo blandt andet de her markedsudsving, der er i aktiemarkedet med for eksempel 08 i forbindelse med corona 2020. Og efter nogle rigtig gode år i aktiemarkedet, så kommer vi nok også til at se, i hvert fald på et eller andet tidspunkt, nogle korrektioner og nogle yderligere markedsudsving. Og så kan man blive ramt af det, der hedder margin call, som betyder, at banken eller mægleren, som har udstedt lånet til dig, ringer dig op og siger, du skal enten smide flere penge i din portefølje, eller vi skal sælge nogle af dine aktiver. Og det skyldes, at porteføljen har tabt værdi, og så opnår du for høj belåning i forhold til, hvad banken eller mægleren vil være med til. Og det betyder, at man kan ende med at skulle sælge ens aktier på nok det værst tænkelige tidspunkt, nemlig der, hvor at tingene er allerbilligst, og hvor at aktiemarkedet er i allermest panik. Udlejningsejendommen derimod, der har man et mere sådan stabilt afkast. Der er selvfølgelig noget likviditetsrisici forbundet med det. Man skal have gjort sit hjemmearbejde i forhold til at analysere i forhold til tomgang, vedligeholdelsesudgifter og værditab. Men hvis man gør det, så er risikoen betydeligt mindre, og det er i øvrigt også en risiko, der ikke nødvendigvis korrelerer med verdensøkonomien på samme måde, som aktiemarkedet jo gør. Sidste ting, jeg lige vil komme ind på, det er sådan de skjulte fordele ved gearing eller finansiering, realkreditfinansiering med udlejningsejendomme. Det første, det er selvfølgelig det her med inflationsbeskyttelsen. Når det er, at man får en lejer ind, så kan man indgå en lejekontrakt, hvor man siger, at huslejen den bliver justeret hvert år, og det gør den med potentielle stigninger i nettoprisindekset op til 4%, mener jeg det er. Så huslejen, den leje man får ind, den indtægt man får ind på ens ejendom, den bliver sådan set justeret med inflationen, men ens gæld, hovedstolen på ens gæld, er jo sådan set bare fast. Og det betyder, at jo mere købekraft du får af din egen øvrige indkomst og fra din indkomst fra huslejen, jo mindre bliver gælden, sådan relativt set i hvert fald. Og på den måde, så kan man sige, at gæld i det hele taget og realkreditlån og sådan noget, det er sådan en inflationsbeskyttelse, at man får personlig gavn af højere inflation. Så er der nogle skattefordele ved det her med at geare sin udlejningsejendomme. Det ene, det er i citationstegn rentefradrag, fordi det er ikke et rigtigt rentefradrag, hvis det er, at vi taler erhvervsøje med. Rentefradrag, det er sådan kun personlige fradrag, men man kan kalde det et form for rentefradrag, og det er op til den marginale skattesats, når det er, vi taler VSO eller APS. Og det er en af de store fordele, der er ved at udleje eller købe udlejningsejendomme i erhvervsregi. Fordi normalt som privatperson, så kan man opnå et rentefradrag på, jeg mener 33%, mens at det i erhvervsregi bliver betragtet som en virksomhedsudgift, som så mange andre virksomhedsudgifter. Det vil sige, at det kan trækkes fra op til din marginale skattesats. Så hvis det er, at vi antager, at du betaler topskat, så det faktum, at du har nogle renteudgifter, dem kan du trække direkte fra i dit overskud, og det betyder så, at vi antager en renteudgifter på 100.000 kroner på et år, og en marginal skattesats på 56,5%, simpelthen sparer 56.500 kroner i skat. Ja, og det var sådan set lidt om aktier versus udlejningsejendomme, og hvordan en investering på 500.000 kroner investeret i udlejningsejendommen med realkreditfinansiering kan slå en ugearet aktieinvestering på op til 1,6 millioner kroner. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og I er velkomne til at tilmelde jer mit nyhedsbrev på
ejendomsguiden.dk. Tak.